kun blive glad i låg. Der er ikke en sky på himlen. Der er ikke en sky på himlen. Ja. Der er helt blåt. Der er helt blåt, men der blæser sindssygt. Der ligger lige en svag ind i underkanten derovre. Ja. Så ved jeg ikke, hvordan det ser ud lige overtaget. Skal vi hjem med have noget musak på, eller hvad? Jeg tror, jeg har det. Musaka! Godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg er bagefter. Den er 40 nu. Seneste 38 plejer jeg som regel at sige. Det hjælper så ikke på, det her. Var det ikke lidt gode? Jeg håber, det var lidt gode. Jeg har et barn, der er sygemeldt, og det er sådan set det. Resten, de har meldt ud og sagt, at de gerne vil med. Men det er bare frustrerende, at man et eller andet sted skal skrive, fordi de skal tige stille, jeg snakker. Jeg kan selvfølgelig bare tage sikkerhedsselen på, så tiden er automatisk stille, Brian. Den skal ind under lårbassen. Den skal over på hylden, og den skal over i holderen. Som jeg har sagt før, jeg tror, jeg har sagt det før. Hvis jeg ikke har sagt det før, så siger det nu. Jeg har her i bussen et ønske om, folk de sygemelder, og så vil jeg ikke høre fra dem, før de raskmelder deres barn. Og det er simpelthen så frustrerende, fordi så står jeg i tvivl om, skal det barn med i dag? Fordi de skrev, at den var syg i dag. Det skrev de i går. Men er den så kun syg den ene dag? Hvordan skal jeg kunne vide det? Men jeg bliver så frustreret, fordi så skal jeg til at skrive her om morgenen. Er dit barn stadig syg? Altså det skal jeg overhovedet ikke bruge min tid på. Sygemeld. Raskmeld, jeg vil ikke høre noget der imellem. Intet. Hvornår kom det knirken der? Jeg bestilte det her. Er det blevet serveret over nat, eller leveret over nat, eller what the bap? Nå. Jeg er på vej ude efter skolebørn. Så må vi se, hvad Überfyrsten ellers har bippet op på mit vognløb. Fordi jeg synes godt nok, at han tilføjet noget her for nylig, hvor jeg ikke sådan ligesom har sagt... ikke fordi jeg kan tillade mig at sige ok eller nej tak til det. Jeg tror bare, det hedder jo tak, uanset om du ved det eller ej. Jeg tror ikke rigtigt, det er ikke en valgmulighed. Han er bare høflig af sin... han er høflig af type, skråstrej, figur, skråstrej, menneske. At han vælger at spørge pænt, i stedet for at sige, du skal køre. Nej, jeg skal sataneme ikke køre, så du skal selv køre. Her er nøglerne. Siger du også? Ja, det gør det, når du taler til mig på den måde. Det giver jeg da ikke finde mig i din bit. Sådan, der får lige. Det du ikke. Jeg har også en tilføjelse. Nøj, hvor tog I godt imod den der video der i går aftes klokken nummer 19 der. Det synes jeg var tosset sødt af jer. Det var så onsdag for dem der. Ja. Vi er hele tiden dag bagefter herover, og det skal man lige huske at have med i mynte, når man sidder og siger det. Så onsdag aften, den tog I godt imod. Tusind tak for den. Det er så skønt at se det, og I er bare dygtige. Og tillykke og velkommen til de nye, dem der har trykket på den der dims dernede i hjørnet dernede. Fedt, gjorde det jeg. Ja. Tusind tak. Love it. Som sagt, jeg er nødt til at smutte. Jeg skal lige inden jeg kommer ud til børnene. Stresset ud af døren sammen med Kirsten. Eller uden Kirsten. Kirsten er ikke med. Nej, hun er derhjemme og har det røde. Så hun, hun er jo altid derhjemme. Om hun så har det røde eller ikke har det røde, så er stadigvæk hjemme. Den lille sejder, buf. Vi ses i dag. Det er så fedt. Hej på dig! Sådan der, yes. Af med lige mig. Det var lidt pudsigt. I går, der sluttede jeg af med... Jeg samlede alle skolebørnene op, og jeg satte alle skolebørnene ind. Sådan. I går snakkede jeg om alle børnene. Alle børnene jokes. Der var et eller andet, der kom tilbage til mig, og jeg synes faktisk, det var ret sjovt. Er det en gul bil, vi har? Det tror jeg, det er. Og det var eddermame træls med gul bil. Børnejokes var lidt sjovt, fordi det kom ind her i morges. Der var alle børnene kom godt hjem fra junglen. Undtagen Camilla. Hendes ven var en gorilla. Det forstår jeg ikke helt. Hvis det er en ven, hvorfor kom hun så ikke godt hjem derfra? Hvorfor blev hun så båret på ryggen? Jeg troede, han ville have sagt chinchilla, men det ville han ikke. Så havde han så en anden en også. Hvad kalder man en fuld frø? Altså en frø, der er mega fuld, ikke? Jeg sad lidt og tænkte på, om han forklarer den forkert. Fordi der skal virkelig tænkes lidt over det, for at det giver mening. Og der er jeg bare ikke. Jeg er ikke på den side. En sprittusse. Så det synes jeg er mystisk, ikke? Sprittusse. Der var jeg også lidt... Nej, den synes jeg ikke var... Jeg sad og tænkte, kan vi vide, om man ikke skulle have sagt, hvad hedder en fuld tusse? En sprittusse.
Men gætter man så bare for hurtigt og fornemt, at han så ikke god nok, eller hvad? Det var lige meget. Så her i morges, inden han steg ind i vognen, der sad jeg også og tænkte på noget. Der sad jeg også og faldt tilbage på de her forbistrede børnejokes der. Og så sad jeg og tænkte på, hvad kan jeg egentlig flere? Ja, jeg kunne jo den der gode gamle en der med alle børnene gik på taget, undtagen Gert, han trådte forkert. Og så tænkte jeg, kan jeg selv finde på en? Hvad har vi af navn, jeg kan finde på? Jo, Gorm! Alle børnene gravede i jorden, undtagen Gorm, han spiste orm. I don't know. Jeg ved ikke, om den helt fungerer, men det tænker jeg, det kan den måske godt. Jeg ved ikke, om den eksisterer overhovedet. Og så kommer man med nogle andre, nogen, der var lidt mere sjofle. Eller en, der var lidt mere sjofle. Hvad kalder man en tissemand, der nyser? Pikachu. Og så er det jo sådan lidt over i Pikachu, ikke? Pikachu. Og så havde han en mere, som jeg var helt fan af, fordi jeg brugte mig ikke om det her fireben kræ alligevel. Så der var jeg total optur. Hvad kalder man en kat uden ben? Og hvad var det var? Ben og hale. Altså forben og bagben og hale. Hvad kalder man sådan en? Så havde jeg tænkt, det kom jeg egentlig med et forslag. Jo, jeg kom med sirene. Jeg ved ikke, hvorfor det var lige det, jeg kom med. Men jeg tænkte, en kat, der ligger der og piver, fordi den har fået pillet arme og ben af. Så tænkte jeg, så kan den vel ikke anden. Og så tænkte jeg, det må være en sirene, ikke? Nej, det er et misfoster. Åh, den kunne jeg godt lide. Ja, den kunne jeg godt lide. Jeg er desværre ikke kattemenneske. Jeg er nok mere hundemenneske, og det er derfor, jeg har en brof. En lille fede brof. Så kan man sige, hvad man har lyst til. Altså. Men det var simpelthen dagens jokes. Men jeg overvejede faktisk, om man skulle slutte på sådan en, hvis jeg kan huske det. Altså sådan alle børnene jokes. Måske skulle jeg investere i en bog, og så læse en op om dagen. Simpelthen slut på den. Det synes jeg, der kunne være lidt skægt. Kunne det ikke være lidt skægt? Jeg ved det ikke. Så man købe en alle børnene bog. De ved, om de stadigvæk eksisterer. De ved, om de hurtigt er til at få fingre i. Der blev jo skrevet enormt mange jokes dengang, da jeg var knægt. Sådan husker det i hvert fald. Og det er jo ikke nogen, hvor I skal referere tilbage til. Jamen, det er lidt fjollet, fordi på bagsiden af den her, det er lidt det, jeg sidder og snakker om i mig og Christians vlog. Det er, at på bagsiden af den her telefon, der er der nogle papirstykker indsamlet fra nytårsaften, der kommer ud af de der dimser der. Og der tænkte jeg lidt, at jeg kunne læse en op om dagen, så længe jeg havde sådan nogle. Men jeg kan godt sige, at dem kan jeg jo hurtigt lukke tør for, hvis det er, at jeg laver vlog og kan huske det. Men problemet er jo så det, at I skal skrive det ned i kommentarfeltet, og så skal jeg huske det til dagen efter. Svaret. Så super sej er jeg slet ikke, men jeg vil gerne. Altså jeg vil gerne over i den kategori. Jeg synes, det kunne være mega fedt, hvis man kunne det. Og så også bare for at se, hvad I kunne finde på at svare, hvis I ikke kendte Joe. Og I så ikke gik ind på Google og skrev et eller andet eller sådan noget. Altså, hvis man nu ikke snød, man var reel omkring ting. Det er sådan, jeg helst gerne vil have det. Altså, gider ikke bare folk, der bare googler for at være sådan noget. hvordan siger man det på en pæn måde? Jeg skal lige brune stjerneslikker. Ja, stjerneslikker. Han har en par kindbasser på hver sin side af næsen, ikke? Så lige... Nej, men det er bare... Det var lige et ja. Stjerneslikker. Det må vist være det pæne udtryk for det. Jeg gider ikke sådan noget. Så vil jeg hellere have en masse mærkværdige svar, som man sidder og tænker, okay, hvordan kom du lige op med det? Fordi der er altså nogle kreative hjerner iblandt jer derude, og det kan jeg et eller andet sted godt lide. Jeg synes, jeg er lidt seje, jeg er lidt fede, for jeg ser egen unikke måder. Og det er sådan noget pingpong der, jeg godt kan lide. Det er, okay, den var sgu kreativ, den der. Der er også samtidig, når jeg hopper ind på Facebook, der sidder jeg også. Jeg sidder lige og læser kommentarfeltet igennem på nogle af de ting, hvor jeg tænker, at det kunne være sjovt. Der kommer sikkert noget sjovt ud af det. Og så sidder jeg og skraldgriner ned igennem og får samlet nogle tanker sammen til, hvad jeg egentlig selv vil svare. Og så får jeg fyret en eller anden kommentar, så får den nogle likes og nogle griner og nogle smileys og nogle hjerter og sådan noget. Og det kan jeg nemlig godt lide. Jeg kan godt lide det der med, at du kan... For mig der gælder det om at bringe et smil på folks læber. Ikke bare ved at rende rundt og være fjollet og dum og dusk hele dagen lang, men det at sprede glæde, sprede smil, det kan jeg godt lide. Det er jeg faktisk stor fan af, for at være helt ærlig. Fordi glæde smitter bare. Det gør jeg sgu. Det er fedt. Jeg har sagt det. Børn er så dag, og jeg er gudjøve. Strandløv. Nej. Lad os bare droppe det. Strandløven er den vej der. Det gjorde næsten helt ondt i min albue. Stram som mig. Bare for, at der skulle være et eller andet. Flæskofant. Vi ses senere. Jeg kører over tanker. Hejsa på dejsa. 26,70. Det var alt, hvad det kunne blive til i dag. Sådan der. Kommer der lasten af bilen, så skal vi lige lukke døren, så der kommer mere støv ind. Det er Skrælle, man. Du skal lige tisse det med den her sang der, fordi den er faktisk ret dårlig.
Jeg bryder mig faktisk slet ikke om. Den er faktisk så dårlig, den bryder mig faktisk om. Nej, nej, du hører ikke efter. Jeg siger, at den er dårlig, ikke også? Den er fandme dårlig, ikke også? Blinding love. Nej, blinding me. Åh, bleeding. Ikke blinding, bleeding me. Åh, bleeding dings. Ja, den tror jeg nok lige. Hvem gider ikke sådan noget musik? Det er fæ. Og det er ikke ligesom dig, lille far. Ikke ligesom dig. Du har en syg musiksmag. Min musiksmag, den er fed. Egoist? Ja. Ja, så går det op for helvede. Bossmand ringede og sagde, fordi jeg engang har været inde på kontoret og brugt mig over mit knæ, som giver mig smerte. Så siger han, jeg har en anden en til dig. Kom over og hente den. Men den der skal lige gøres ren først. Så nu skal jeg lige have gjort bussen ren. Jeg brugte mig én gang, og hvad, 3 uger efter cirka. Er så heldig, 3 uger efter, så har han nyt køretøj til mig. Så får jeg lige en opsang om, hvad med dit eget køretøj? Ja, den her der kobling. Nå, så forventer jeg også, at den bliver skiftet ud. Prøv at høre her, jeg sidder ikke. Jeg tror, jeg kører hver 14. dag i mit eget køretøj. Og så siger jeg så til ham, altså, hvis jeg ikke havde siddet i den vogn derude i 5 år, så tror jeg ikke, jeg har haft det problem med mit koblingsknæ. Jeg tror aldrig, jeg har stødt på det. Ej, det var en mærkelig måde at vente på. Og så er noget med, at jeg vil altid have det sidste ord, fordi nu står jeg og så siger, prøv at, jeg går bare rent herhjemme. Jeg har redskaberne til det. Ja, men du skulle gøre det derovre, fordi så kunne han bedre holde øje med, om det blev gjort ordentligt. Og så siger jeg, så stik der snuden ud i bussen, i stedet for, hvis du er utilfreds med det. Så kan du sgu da se, om det er ordentligt gjort, hvis det er, at for helvede. Åh, den bossmand der, han stiger mig godt nok til hovedet en gang imellem. Jeg får lige gjort bussen ren. Kigger på ny bus. Jeg går ud fra, at det er en ny bus. Så skal jeg have vasket bussen udenpå. Det sidste, jeg skal det her af herude foran. Men det gør heller ikke noget for min rute, den fungerer jo ikke. Det gør mig aldeles ingenting. Men han skal ikke spille storhældig over for, at ej, men nu har jeg anskaffet dig en ny bus. Hvis det er en ny brugt bus, glem det. Hvis han har købt en, der har kørt 1800 km, fair nok. Så skal han ikke stå og spille langhåret om. Så har han jo bare købt en bus, eller flyttet en bus, eller fyret en, eller gjort et eller andet. Hvad ved jeg? Altså, hallo. Så dummer jeg sgu da heller ikke. Nu kører vi over, så bytter vi bus. Så må vi se, hvad det er for noget, vi får. Men jeg går ud fra, at det er uden kobling og uden gear. Det var fordi, at han sagde, at jeg havde været inde på hans kontor og meldt ud, at jeg havde ondt i knæet. Altså, hvis han ikke kan skaffe mig en ny bus, og det er for stor en udgift og alt muligt, og det er så fancy pansy, så kan han jo bare lade være. For jeg sagde, så er jeg nok bare ikke så længe i firmaet igen, som jeg gerne ville være. Og så kan han jo bare søge efter en anden. Altså, svære er det sgu da heller ikke. Nu synes jeg bare, at han gør det til et mig-problem. Og sådan ser jeg det ikke. Jeg har siddet i den her bus i knap 5 år. Går jeg stærkt ud fra. Jeg ved ikke, hvor længe jeg har siddet. Det kan godt være, det kun er 3. Men den kobling der, den... Nej, jeg tror sgu, det er 5. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvordan jeg startede på det her job her. Vi har 4. Der var 19. Jeg startede i 19. Jeg har nogle sedler hjemme, så må jeg lige se på det. Hvis jeg husker. Nej, det gør jeg nok, når jeg ser det her jo. Skal redigere det. Det jeg så vil sige, det er bare, at det frustrerer mig lidt, at han forsøger at lægge den over på mig. Hvis jeg sidder i det her køretøj, hvis jeg har haft et køretøj med automatgear, havde jeg jo ikke registreret det. Og så var det ikke blevet et problem. Men det han valgte at ikke gøre. Han købte 10 af dem her, jeg forstår det godt. Jeg forstår det udmærket godt. Med 10 af dem her, så har han 10 på gaden til at køre penge hjem til firmaet. Problemet er bare det, at han kunne få de 10, eller også så kunne han få 9 af de højere klasse med automatdør, affjedring i sæde og alt muligt legetøj, udstyr. Men så fik han kun 9, og han kan jo være 10 steder på én gang ved at tage den skrabede udgave. Og det her, det er en skrabede udgave. Den har kørt 345.000 har den kørt. Det er også en slat. Og nu skal jeg fandme huske det hele. Nu skal jeg fandme huske det hele, det bliver nødt til. Og så må vi se, hvad der han har til mig derovre. Nu kører lige over og vasker den her bus først. Jeg kan mærke, at det, der frustrerer mig, det er, at han ringer. Og jeg ved, det er altid noget lort. Det er altid noget med, at jeg skal gøre noget busren, jeg skal gøre et eller andet. Det er meget, meget sjældent, at han ringer og siger noget godt eller noget sødt, eller bringer nogle positive nyheder. Det er jo en positiv nyhed, men det, at jeg lige skal gøre busrent, når han ønsker det, irriterer mig. Fordi lige nu, der er min pause, synes jeg, ikke gået i gang. Så det vil sige, at nu skal jeg til at bruge min pause, hvor jeg gerne vil have haft noget middagsmad i stedet for. Jeg ved godt, det er også et mig-problem. Det er et mig-problem. Men jeg er ikke vant til at arbejde på tom mave. Og hvis jeg gør det, så ryger der nogle sikringer meget, meget nemmere op i øverste skab. Og det ønsker jeg helst, ikke? Så derfor så vil jeg gerne afsted med mæt mave. Så mennesker. Han har sådan lidt den der boss-mentalitet, hvor han gerne vil bestemme. Det er mig, der skal have det sidste ord. Og så siger han,
Brian, jeg gider ikke snakke med dig mere, for du vil altid have det sidste ord. Jeg forstår det ikke. Pointen er, at du skal støvsuge, og du skal vaske gulv. Han vil gerne holde øje med, at det bliver gjort ordentligt. Det kan han gøre, når jeg kommer derover, så kan han stikke snuden ind. Altså, jeg ser ingen grund til, at han skal stå og kigge mig over skulderen og kontrollere mig. Det kan han sgu gøre, når jeg vender ryggen til, eller når jeg ikke kigger. Jeg skal fandme ikke være, altså det gider jeg sgu ikke. Der ved jeg da godt, hvordan man støvsuger og vasker et gulv. Det ved jeg da udmærket godt. Så når det hisser mig bare op, at han gør sådan noget. Og det er nok også derfor, jeg reagerer, som jeg gør over for ham. Fordi han gerne vil kontrollere os. Det synes jeg heller ikke er fedt. Og lige nu, der kan jeg bare mærke, at jeg tør i munden. Og det er fordi, at jeg kører på pumperne lige i øjeblikket. Det irriterer mig. Nu må vi over se, hvad han har, og så må vi tage den derfra. Så må vi hellere huske at takke ham, fordi at han har været så sød at tænke på mig. Altså, hvad er det, 3 uger siden, jeg var inde og sige det til ham, og der sagde han, nej, det kan ikke lade sig gøre. Men hvis han siger, nej, det kan ikke lade sig gøre, men det kan godt lade sig gøre. Det forstår jeg ikke. Det kan vi jo lige spørge ham om. Jan, hvordan kan det lade sig gøre, da du sagde nej for 3 uger siden, det kunne ikke lade sig gøre? Det kunne ikke være tale om. Hvordan kan det være, at der så lige pludselig godt kan være tale om det? At du faktisk har skaffet mig en ny bus. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Jeg kører derover. Det har jeg vist sagt et par gange. Du mangler bremselys. Vi ses senere. Hver eneste gang, jeg kommer herop på værkstedet. Selv en dag, hvor manden antager, at der ikke skulle komme noget som helst. Så kommer du gå hjem med en stor bus. Jeg bliver jaget væk fra det vaskested hver eneste fucking gang, jeg kommer herop. Og der røg der bare en sikring. Havde jeg vidst, at det var ikke nummer 9, men nummer 10, jeg skulle have taget, så havde jeg taget den, og så havde jeg kørt. Nu har jeg så fundet ud af, hvor lortet det er. Står lige der. Jeg havde hørt, at det var nummer 9, og ikke nummer 10. Så det var jeg sådan set noget irriteret over. Og så det næste, det er så... Jeg har lige stået og vasket den her bus, ikke? Jeg har lige støvsuget og gjort gulvet rent, ikke? Den her bus her, den kan man så se, den har været ude at køre. Den har ikke været i vaskehal for nylig. Så har jeg bare sådan lidt... Hvorfor helvede skal jeg gøre sådan en stor nummer ud af det, når andre folk ikke gør det? Den der, den har kørt, var det 3,75 eller sådan noget? Min, den kørte 3,45. Og han, den der, den er 9 måneder yngre end min er. Så jeg får noget gammel brugt noget, som faktisk er ringere end den her. Så er spørgsmålet bare, om motoren kører lige så godt eller kører bedre. Ej, jeg er lidt irriteret over det her værksted, det her firma engang. Og man får at vide, du kan bare komme op, der kommer ikke nogen. Så kommer der kraftedeme. Jeg står midt i en vask, og så bliver jeg javlet derfra. Ja, sikringsskabet, det røg fuldstændig. Kunne hjemme, om jeg så ikke også er så heldig, at jeg ryger i en diskussion med værkstedsmanden også. Fordi jeg får den her sikring, og han forsøger at forklare mig et eller andet, og han har god tid, og jeg har altid fået at vide, at de andre busser, de bliver bare prioriteret øverst. De store busser, fordi det er rute, det er rutebusser, de skal hurtigt afsted. Sådan er det. Der ryger bare stadigvæk en sikring hos en, når man er blevet gjort det så mange gange. Og det er faktisk hver gang, jeg holder inde på den vaskeplads. Så bliver det sgu en irritation, så føler man så lidt, at det er... Man får at vide, du skal køre herop, og du skal gøre den bus rent, og du skal gøre sådan og sådan. Og det var decideret den tone der, ikke? Jeg gør rent derhjemme. Pointen er, der bliver gjort rent. Jeg kan køre den i vaskehallen, hvis jeg har lyst til det. Pointen er, den bliver gjort rent. Jeg kan komme herop, og så kan jeg køre den ind i vaskehallen og køre vasken her, hvis jeg føler for det. Og så kommer der god hjem ind. Ej, det holdt min... det holdt jeg overhovedet ikke til i dag. Jeg er åndssvagt, mand. Hvorfor har man valgt at slukke for den? Det var sgu ondeligt. Vi skal over den bus der, vi skal have noget udstyr med herfra, og vi skal have pakket alle de her dimser sammen, som jeg har penge til at ligge her. Jeg har ingenting til at være deroppe. Jeg skal til at lave nogle nye koder igen. Fuck nederen, mand. Nå, sådan det. Vi skal have mine magneter med. Vi har ikke andre ting heroppe, nej. Så har vi alt det der. Det skal også med. Hvad har vi herovre? Kan vi vide, om den kører med samme pæretype? Gør den det? Det ved jeg sgu heller ikke. Jeg ved ingenting, mand. Men vi har en masse ting, vi skal med. Jeg skal være ude af den her by 44. Så jeg skal vist til at skynde mig lidt. Yes, vi er tilbage i en god gammel kendt vinkel. Der hvor vi startede, inden vi fik arm og alt det der. Armen er ikke sat op. Jeg ved ikke, sidder jeg og skriger helt vildt. Armen er ikke sat op. Det er fordi, jeg lige har haft en lille pige med, og så for at være sikker på, at hun kan høre, og vi har lige haft det. Vi har ingen aircondition her i, så det er mega varmt. Hele bussen den er sort. Jeg er ikke blevet installeret overhovedet. Det hele det blev bare jogget ind, og så var det det. Jeg er på vej hjem, jeg har lige kørt min lille 12 pige. Jeg er spændt på at se, om Yberfyrsten har fundet på at give mig hende der i dag også. Hende der, den lille pige derovre, et eller andet derovre på jul. Jeg er spændt på at se, om jeg har fået hende igen i dag. Jeg har ikke kunne hidkalde hende, og det burde jeg kunne. Men mindre, den mener, at jeg kun skal have det at vide, når der er 50 minutter tilbage. Altså, den burde snart tikke ind i hvert fald. Så det her ret her, det ryster hver gang, jeg kører om på røde linjer. Okay, det kunne du så ikke lige se der. Hvorfor kan du se det herover? You weird. Det kan den så heller ikke. Nå. Så lige nu, det er fordi, jeg vil vise det frem, og så er der ikke noget. Så lige om lidt, så sker det. Men rattet, det ryster og vibrerer, når jeg kører på hvide striber. Det er en meget, meget mørk og sort køretøj også. Det, der frustrerer mig, det er, at jeg skal gøre en bus ren, når jeg afleverer den. Og jeg skal så selv gøre en bus ren, når jeg modtager den. At det ikke er gensidigt, at man alle afleverer en ren bus,
alle modtager automatisk med ren bus. Nej. Og jeg ved ikke, hvor min aircondition er henne. Knappen, den lyser i hvert fald ikke, når jeg trykker på. Så det undrer mig lidt, hvor filen den bliver af. Om det overhovedet er eksisterende inde i den der. Så nu vibrerer den. Nå. Jeg er på vej hjemme. Jeg skal hjem og se, om jeg kan nå at få proppet noget i maven, fordi jeg har ikke fået min middagsmad, og jeg var meget knotten sidst i sommer på en optagelse. Og jeg var endnu mere knotten før optagelsen. Jeg kører hjem af, og så får jeg lige noget æde, for jeg er godt nok sulten. Vi ses senere. Jeg aner ikke, hvordan den vinkel den er. Jeg har lige prøvet noget nyt med mit kamera. Og så skal vi drive. Og vinden den blæser. Vi har ingen aircondition. Det hele det er bare nyt, men træls. Og det er mærkeligt at kigge så højt op. I plejer at sidde en del længere nede, faktisk. Nu er spørgsmålet for mig, hvor meget I ser mig, og hvor meget I ikke ser mig. Jeg har ingen idé om, hvordan det ser ud, det der. Og det der, det larmer helt vildt. Og det var derfor, jeg sad og råbte før. Jeg har en tur, som jeg skal over og have fat i. Den ligger herovre i nærheden. Og jeg tror nok, at det er over på parkeringspladsen over ved Spar over i Havslev. Så der kører jeg lige over og får samlet op, så jeg gør noget ved det. Så ved jeg ikke lige, hvad vi gør med det her aircondition. Jeg vil lige prøve at ringe til den tidligere ejer, for at høre, om han ved noget omkring det aircondition der. Fordi der kan ikke passe, der skal være 23 grader herinde. Lige nu der er 30. Og så alt det rod herover er stadigvæk ikke blevet lagt på plads. Så det har jeg stadigvæk som en ting, jeg lige mangler at få gjort i dag. Men nu har jeg lige siddet og redigeret og fået styr på det. Så det ikke er en hængeparti, så kan jeg altid gøre det andet i aften, mens der er koldt ude i bussen i stedet for, mens solen står lige på. Vi ses senere. Jeg finder lige ud af, om det her det bliver vinklen. Det kan godt være, I bliver kastet lidt rundt med. Men det var for, at jeg simpelthen nok kunne åbne den her skyklap her ved siden af bagved jer. Fordi at, den havde lidt døje med åben, da I sad, som I sad før, så gik den direkte ned i kameraet. Og så har jeg prøvet at bytte rundt på de der to dimser, der sidder de to armstykker. Jamen, jeg ved ikke, om det bliver en god idé, eller om det bliver en dårlig idé, eller om jeg aldrig skulle have gjort det. Yes. Vi ses senere. Så er den kørt. En tur. Den er rimelig lokal, men stadigvæk langt nok væk til, at jeg kommer 8 minutter for sent over til mine skolebørn. Igen takket være NT, så fucker de igen op i tingene, altså. Giv det for helvede ikke godt lade være, NT. Jeg ved ikke, hvor mange gange man kan sige det til jer, hvordan man skal sige det til jer på en pæn måde. Altså, der er ingen grund til at fuck med ens hverdag. Det er der bare ingen grund til. Så jeg kører over hen til mine skolebørn, og så ses vi igen senere. Ulte pace, det er det vene. I skal nok få en tur. I skal nok få en tur rundt, så vi lige kan se, hvad det er, der er sådan unikt og specielt ved den her, og hvad den kan, og hvad det er, jeg er gået savnet. Jeg skal nok gå det igennem. Må jeg bip varm? Ingen aircondition. Må jeg bip varm? Børnene har holdt det ud. Jeg har holdt det ud. Jeg tror nok lige, at skrive en mail om, at aircondition fungerer, ikke? You bastard. Og hvis jeg skulle være rigtig træls, så skriver jeg, min nye bus synes jeg, du skal bruge garantien, fordi aircondition fungerer, ikke? Så jeg synes aldeles, at du skulle udnytte garantien, mens den stadigvæk er der. For han sagde jo, det var en ny bus. Så bare lige træde lidt i det. Så undrer jeg nemlig. Jamen, det kan jeg godt være. Men jeg må tilstå. Man ser rigtig godt i den. Det gør man faktisk. Der er altså godt nok lige vinkler, som I ikke kommer til at få med, fordi jeg har forsøgt at ændre lidt på armen og forsøgt at sætte lidt anderledes. Og jeg håber på, at jeg kunne få den længere ud af. Og så var det jo så, jeg glemte, fordi jeg vil have den til at gribe den her armen her til at gribe fat anderledes. Sådan så, at den kun tog fat med halvdelen af klemmen. Men så peger klemmen ud af, og så sidder I og kigger den vej ud over. Det fungerer ikke rigtigt. Det fungerer i hvert fald ikke, når I skal følge med. Nej. Jeg har nogle ting, jeg sagde, jeg skal have sat fast i bussen. Noget, jeg skal have fundet plads til. Jeg skal have indfundet mig i den her køretøj her. Og lige pt. Så går det ikke særlig godt. Jeg har måttet sige farvel til min lysende brumbas. Der er ikke plads til den derovre foran. Det er lidt kære. Fordi det gjorde, at børnene kunne genkende mig om natten. Eller om morgenen hedder det. I mørke. Om vinteren. Og det gjorde, at andre chauffører kunne genkende mig på afstand. Så de vidste godt, at jeg ville hilse, når jeg kom. Det er jo bare lidt lækkert, når de gør det. Men de to bamser, de har jo indfundet sig op foran. Så det er jo altid noget. Og så er jeg lidt træt af fartpiloten. Fordi, og så automatgear. Fordi den rykker rundt i den gearkasse, selvom den sagtens kunne. Og så bremser den også unødvendigt. Hvis det går lige lidt hurtigere, så bremser den. Den decideret bremser. Den træder på bremsen. Hvad delen er det for noget, mand? Det skal den bare overhovedet ikke have lov til at gøre. Altså sådan en bastard, yeah. Ja, så bliver man sgu lidt irriteret og lidt galt på, når den gør sådan noget pjat. Det er der ingen grund til. Det sker der ikke. Det har jeg ikke behov for. Der er lige nogle ting ved den her, man skal vende sig til. Men fartpiloten har vi fundet. Og vi har fundet affjedring i sædet. Og vi har fundet døråbneren. Ja, de ting, dem har vi fundet. Det gik ret stærkt. Aircondition fungerer ikke heri, hvilket jeg har sagt et par gange. Så skal jeg lige have fundet ud af, hvordan jeg kobler min blå tand til den der. Fordi det magter jeg bare ikke, at skal høre radioen hele dag. Lige i øjeblikket bruger jeg højtaleren. Luftanlægget larmer mere
end min højtaler gør. Men igen, hellere det, hellere luftanlægget, end ruderne åbne, støvet ind, og så larm. Ja, jeg kan ikke have det i min nervesystem, det kan jeg bare. Det er ufæ, så det vasker. Jeg har ikke nogen dimser her i til at lukke vloggen med. Det skal jeg lige have installeret. Så lige i øjeblikket, så er det altså en rimelig tom solskærm, vi kigger på. Det kan vi ikke lige bruge i dag. Jeg skal se, om jeg kan huske ind til i morgen. Men jeg vil i hvert fald have lov til at sige tusind tak, fordi I kiggede ind. Og tak for alle de spørgsmål, alle de ting, der er opstået efter den vlog med mig og Christian Drastrup. Jeg synes, det var mega hyggeligt, og jeg synes, I har taget så godt imod den. Og jeg er blevet begejstret og sådan noget. Altså, jeg er bare tosset glad på alle vegne. Også på Christians vegne og på mine vegne. Der er lige nogle spørgsmål, som jeg eventuelt skal sende over til Christian, eller også skal jeg selv, og så skal jeg nok også svare på dem. For eksempel så var der en, der hed Lillefar, der stillede spørgsmålet. Har han SIM-kort i sin remote control, eller fjernstyring, eller gul bil, eller noget? Og dertil må jeg så sige, I don't know, I seriously don't know. Men det kan være, at der slet ikke kan tilsluttes det, eller der kan kobles det på, eller til. Det ved jeg, jeg ved ingenting om det. Nu hørte jeg bare spørgsmål, og så tænker jeg, jeg må nok hellere lige spørge Klog Å, fordi det ved Klog Å nok lidt mere om, end jeg gør. Hvad han har i sin og ikke har i sin, så jeg kan ikke bare svare på hans vegne. Men jeg vil i hvert fald lov til at sige tusind tak, fordi I kiggede ind. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Vi lukker den lidt anderledes, end hvad vi plejer, fordi jeg har ikke mit logo. Vi ses. Tusind tak. Hold den flyvende, for dalen, du den var. Hold den flyvende, vi ses. Moin! Og så fader du den bare ud, Brian. Okay.